곧 이 안건을 두고 치열한 토론이 벌어진다. Skal vi ikke have nogle kompendier? Skal vi ikke have nogle papirer? Skal vi bare som undervisere uploade det hele, og så kan eleverne læse det på skærmen? Det er jo ikke så vidtgående et forsøg, men det betyder, at man skulle ikke finde på fronter. Jeg mener selv, at man kun burde få en kopi hver, og så måske uploade resten til lektion. Og så må det være ens eget ansvar, hvis du har smidt det væk, og få det kopieret hjemmefra. Og så må de selv kopiere, men det løser jo ikke problemet, når de stadigvæk kopieret rigtig meget, når elever glemmer kompendier. Om de kan printe det fra internettet, eller fra en kopi, de låner hinanden, det bliver jo det samme. Så jeg kan ikke se, at jeg har noget med det her smør at gøre. Og jeg personligt synes også, at det er meget lettere at lære på den måde. Det er meget lettere for mig at huske, hvad det er at gå tilbage i kompendierne. Når man sidder med en skærm foran, så kan det hurtigt blive sådan en helt anden verden, synes jeg. Hvis det ligger på computeren, og med mere radikal miljøpolitik for det fri. 서로 다른 의견이 팽팽하게 맞섰지만 결론은 좀처럼 나오지 않았다. 그래도 토론은 계속됐다. Altså det er jo en følge af, at skolen ledes ved direkte demokrati. Som den eneste skole i Danmark, og der er ikke ret mange skoler overhovedet, der ledes ved direkte demokrati. Mange steder har man det, der hedder repræsentativt demokrati, det vil sige, at eleverne vælger repræsentanter i skolens ledelse, men her er det jo anderledes. Og det er jo det, I vil opleve nu her klokken 1:55, når skolemødet starter. Det er skolens højeste myndighed, og det består af alle ved skolen, elever og ansatte, og det er dem, der beslutter. 다음으로 프리김나지움의 한 교사가 나와 정치적 이슈에 대해 함께 고민해보자고 제안했다. 동영상의 내용은 얼마 전 볼로냐에서 있었던 학생 시위에 관한 것이었다. 프리김나지움의 학생들은 사회적 이슈나 정치적 사안에 관심이 많다. 친구들과 함께 사회 참여도 적극적으로 하고 다양한 사안에 대해 토론도 한다. 스스로 선택하고 참여하는 교육을 통해 프리김나지움의 학생들은 능동적이고 민주적인 서민으로 성장하고 있다. 주말을 맞아 솔식에는 오랜만에 부모님 집을 찾기로 했다. Busted flat in Baton Rouge, waiting for a train. 이곳은 덴마크에 있는 한 히피 마을. 유럽에서 유명한 이 히피 마을에 솔식의 부모님이 살고 있다. 솔식의 역시 이 마을에서 태어났고 고등학교에 진학하기 전까지는 이 마을에서 학교를 다녔다. Hello. Hey. Welcome. 오랜만에 누나가 집에 왔다는 소식에 동생도 왔다. 솔식의 집은 아버지가 직접 지었다. 아버지의 직업은 집 수리공이다. 솔식의 어머니는 가구 디자이너. 놀랍게도 솔식의 부모님은 두 분 모두 프리김나지움의 졸업생이다. 덴마크에서 17세가 넘는 자녀에게 부모가 이래라 저래라 하지 않는다. 그래서 솔식이가 춤을 배우겠다고 했을 때 부모님은 흔쾌히 마을 밖의 고등학교로 진학을 허락했다. 솔식이가 고등학교에 적응하지 못하고 학교를 그만두겠다고 했을 때도 부모님의 반응은 마찬가지였다. 하지만 프리김나지움에 진학하라고도 권하지 않았다. 솔식이가 스스로 생각하고 선택하는 게 중요하다고 생각했기 때문이다. Vi har da altid opdraget vores børn til at selv at tage ansvar. Fordi som vi siger, lige snart de går ud af døren, så kan vi ikke gøre mere for dem. Så er det dem selv, der skal tage ansvaret for deres liv.
Og de situationer, de kommer i, dem skal de jo selv beslutte sig, hvad der skal ske. Så for os har der været væsentligt at sige, at de valg, som vores børn tager, de valg vil vi støtte, uanset hvad det måtte være. Om de så vil være statsminister eller skraldemand, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Fordi det, der er vigtigt, det er, at de bliver lykkelige som mennesker, og er glade ved det, de gør. Og så kan man, det som vi ligesom har argumenteret for, og for sikkert vil jeg sige, den her sammenhæng, man går i skole, det er at sige, jamen, skolen giver dig flere muligheder i forhold til at vælge en gang i fremtiden. 부모님에게 선식애가 어떻게 살아가기를 바라는지 물었다. 그 답은 대학이나 성공이 아닌 딱 한 가지였다. Og fortsætte med at være lige så åben, som hun er nu, det synes jeg er rigtig vigtigt. Altså åben og social og glad. Men at det at være glad, det kommer jo fra mange steder af. Og så ønsker jeg selvfølgelig også på hendes vegne, at hun enten at hun... Altså jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man er god til mindst én ting i sit liv, så man altid ved, at jeg kan klare mig. Altså det er vigtigt. Og, så jeg ønsker at sikkert, at hun bliver god til mindst én ting. Rigtig god. Og en ting, som hun bliver rigtig glad for at lave. Og hvad det så end er, det må hun sådan set selv finde ud af, og jeg vil gerne hjælpe hende med det. Men det er hende, der bestemmer. 드디어 금요일 밤 파티가 열렸다. 프리김나지움의 동아리 아프리카 위원회에서